Okay, boys. Påflemmes mig med to gange, så rusher jeg den. Det kan godt være svært at komme i gang med gaming, men lad os klæde godt på. Den første beslutning som ny gamer er jo, hvilken platform man skal hoppe på. Er du til PC gaming, hvor de hurtige reaktioner med mus og tastatur skal være? Er du til sofa gaming med konsollen, der er nem at gå til og fedt for hele familien? Eller er det vigtigt, at du nemt kan tage dit spil med på farten? Hvad laver du? Jeg har 10 minutters pause. PC gaming er det største. Udover stationær eller laptop, anbefaler vi her Elegant'en, at du har en god mus, et godt keyboard og på samme tid har et godt headset med en god lyd. Nu hopper jeg altså til pause.